Hej sammen, hej Svea, og så kendt som Den Danske, og velkommen tilbage i Crusader Kings 3. I sidste episode, der er, hvad hedder det, vores far her, eller vores granddad faktisk, Brasellus Alexios her, han overtog Egypten hernede i en smutminøvre ind, lige før han græssede af selv. Og nu spiller vi som Mikael den LV, som må være 4... jeg er ikke så god til det der romerske tal, og han skal fortsætte sin fars, eller sin oldefars legacy her, med at beskytte riget og udvide det og fuldføre drømmen om at genskabe det romerske rige. Hvis I vil hjælpe kanalen rigtig meget her, så må I virkelig gerne give videoen en like. Det hjælper altså virkelig, virkelig meget i algoritmerne, og så synes jeg egentlig bare, at vi skal kaste os ind i det. Jeg havde faktisk tænkt over en lille ting, vi kunne gøre her, og det er, at... den her titel, Visitign, jeg ved ikke, om man kunne få lov at ændre på den, det kunne man, Assistant Design. Så tænkte jeg, at vi har jo skiftet dem alle sammen ud med en lille and. Det kan godt være, at den så lige skal... skæles lidt ned her. Sådan der. Perfekt. Finish. Så nu er der en lille and. Så alle vores titler, de har ligesom en and. Her, den har også en and. Desperate of Salonika. Og så har vi Duchy of Stramur. Jeg tror faktisk også vores county, vi startede med hernede. Nej, det har ikke nogen and i sig, men ja, det går nok. Hvad hedder det? Var det det område, vi startede med? Ja, det var det. Men det, der lige nu skal ske, det er, at vi skal have beskyttet, vi skal have holdt riget hernede, og så skal vi have stoppet den her faction, der er lige her. Der er nemlig en faction mod os, om at putte ham her, som er at det gamle Makedon-rige herovre, eller som er det gamle dynasti, der havde titlen herovre. Ham vil folk gerne have indsat. Umiddelbart så tror jeg, at vi kan, hvad hedder det, at vi på en eller anden måde kan få stoppet det her ved at få dem til at kunne lide os. Så vi er i gang med at sway, og der er faktisk nogle af dem, vi kan lave alliancer med her. Så det er jo perfekt. Er der andre, vi kan lave alliancer med? Nej, men en af dem her væk gør en stor forskel, så lad os prøve at starte tiden. Og så lad os lige se her, om der er nogen, vi kan... Ham har vi allerede sendt en gave. Hvad med ham her? Ham har vi også allerede sendt en gave. Så hvis vi måske swayer ham her, så kunne det være rigtig godt. Fordi dem, der er herover, det er dem, der har de... Jo længere mod toppen, jo større, hvad hedder det... jo større her har de. Lige nu der er vi dog i krig med franskmænd, eller sammen med franskmændene. Som de er ved at tabe en Liberty War, men jeg har simpelthen ikke overskud til at gå over og hjælpe i den krig lige nu. Lige nu der skal vi have divorced vores kone. Det kan vi ikke, fordi vi ikke har nok piety, men når vi har det piety, så skal vi have divorced hende, så vi kan få en kone, der har en del mere stewardship, sådan så hun kan hjælpe os med at have vores domains her, for jeg vil helst ikke miste nogen af vores domains. Nu er den faction faktisk væk. Så er der en oprør i, hvad hedder det, Azir Populist, så det er alle dem hernede, vi lige har overtaget. Det er jo et problem med at overtage så stort et område, som har en anden tro. Vores lords hernede, de er jo ortodoxe og grækere, så de burde prøve at hjælpe os med at holde riget dernede, men det kan godt være, at vi får et... will not grant you this land. Får et problem med at holde dem. Nu må vi se. Umiddelbart så tror jeg godt, vi kan holde det på den faction. De har kun lidt mere end os, så vi skal bare spare en masse penge sammen. Problemet lige nu er, at vi får ikke penge for mange af vores holdings. A donation in God's fate. My patriarch assists us. Så det er vores, vores patriarch herinde. Has received a significant donation of gold from the estate of a wealthy but childless landlord.
now decreased. He claims the departed lived in a very frugal and perilous life and wished for the gold to go where it could do good. Petya Indonos insists that I receive part of the donation as I am pagan of orthodoxy in the Byzantine Empire. A tempting offer indeed. I promise I will save you this. Because for the piety. Jeg tror vi tager pietyen faktisk. Please give it to the poor in my name. Fordi når vi har gjort det, så kan vi det vores hen her. I'm sorry. Og så skal vi find spouse. Og så nu er det vigtigt, at vi har så får så meget stewardship som muligt. Og her er der en dag en, der er intelligent. Men hun er bare en nobody. Vi skal også have en, som kan give os nogle børn dog, så de skal ikke være alt for gamle. 33. Det var måske bare det bedste bud. Så, nej, der var noget hernede. Der giver os en lille alliance. 17. Stewardship. Men her, hun har nogle sindssygt gode trades. 25. Det tager vi. Han fandt kejseren af det byzantinske imperium. Fandt en nobody nede i Afrika, som han giftede sig med her. Fordi han ville have hendes skills. Hun var dygtig. Excellent. Og se, så kan vi gøre sådan her. I stedet for assist ruler, så manage domain. Og så har vi faktisk, kan vi have alle vores domains. Vi kan altid opgive Alexandria hernede, men Alexandria har en, kan få den her, så det er ret nice. Så skal vi have... Vi mangler penge lige nu, så jeg tager altså pengene. Vi gider ikke betale for vores eget... hvad hedder det? Bryllup her. Og så lad os lige kigge på den her faction. De er meget sure, fordi vores cultural acceptance ikke er så god. Men jeg tror måske, vi skal til at smide nogle flere penge i investeringer herover. Så lad os opgradere her. Den her provins er måske meget god at bygge en et castle i. Af den grund, at det er det yderste del af vores ride, så i stedet for at de bare kan løbe lige ind, så skal de så siege det castle, før de kan komme til Byzantium. På den anden side har vi en stor krig upcoming måske med den her faction, så lad os lige vente lidt med at bruge alle de penge. Kunne opgradere den her, hvor meget koster det? 200. Vi skal bare gemme de penge der, fordi at hvis det her oprør, det kommer, så er det pænt giant. Lad os lige kigge. Philippa kan marry. Er det min, det er min søster. Hun kan give os en alliance. Den bedste alliance vi kan få, det er den her. Hvis vi nu tager Matulinion, det kan vi stadigvæk gøre. Så hvis han får nogle titler, så så bliver det vores. Så får vi græker dernede. Så det er perfekt. En lille alliance vil aldrig gøre noget dårligt her. Så vi går ned og hjælper vores men at arms. Så lige call to war. Nå, vi bliver kaldt i krig af ham, der vi lige er gået alliance med. Gå ned og nakker dem dernede. For at hjælpe det, hvad er det for noget? Philemon. Succession. Vi har slet ikke kigget på vores succession faktisk. Hvordan ser det ud? Lige nu der har vi kun en prinsesse. Hun er betrothed med matrilineal, så vi ikke mister noget. I will not stand for your vine oppression of good Sicilian assers longer. Our time is on hand. With Allah guiding us, we will rise up and free ourselves from your indifferent rule. Fine. Hvad gør de? Nå, så får de det? Nej. You shall have death. Okay. Så lad os lige se, hvor fanden har der så kommet oprør hen. Der var der oprør. Og hernede var der oprør. Okay, så jeg tror, vi bliver nødt til at kalde nogle allierede, hvis vi har nogen. Vi har kun én. Desværre. Raise all here.
så skal vi ned og banke den hernede. Så hurtigt som muligt. Vi har selvfølgelig mistet den franske konge som vores allierede også, så det faktisk kan blive lidt farligt det her. Vi må bare ned og gå i land et eller andet sted her. Giver det nok bedst mening. Og så skal vi direkte på dem så hurtigt som muligt, inden de når at samle sig. Det er det store problem med sådan en krig her. Dog, vi skulle have nogenlunde lige tropper her. Vi bare håber, vores lord kan give os nogle penge på et tidspunkt. Det andet sætter vi her for vores galejer. Vi vinder heldigvis det der pænt godt, fordi vores herre er pænt stor. Så det er nice. Godt. Så det er den første herre slået ned her. Skal vi ned og slå de næste herre ned. Lad os se, ham her vi er i gang med at sway. Hvad vil vi sige om ham? Han har meget fate in goth. In god? Ja, det gør vi. Og så lad os begynde at sway nogle andre. Jeg kan også se, at vi har low county control her i Alexandria. Lad os få det opgraderet. Så kunne vi godt bruge nogle børn. Jeg håber ikke, at hun er. Okay. Nogle gange er jeg kommet til at gifte mig med en homoseksuel. Hvilket gør det lidt svært at få børn. Eller sænker chancen for det. Det her arabiske oprør bliver siddet ned nu, og så må vi håbe, at vores undersåtter er i gang med at hurtigst muligt. Ej, hvor er det vildt. Så får vi fat i leaderen af, hvad hedder det, så han var hernede. Det er selvfølgelig det, man skal huske at holde øje med sådan oprør. Force demands. Så kan vi disbande vores her. Det er pænt perfekt. Lad os lige kigge herinde i vores business her. De er jo alle sammen. De kan ikke give os noget. Det her, det var ham med leaderen. Han er eddermame god til at slås, men jeg har lyst til at nakke ham. Demand conversion. Recruit. Han er bare rigtig god til at slås. Men han vil ikke recruites. Han vil ikke demande det. Nå. Jamen så. Torture. Nej, det får jeg stress af, så det har jeg ikke lyst til. Execute. Bum. Er der nogle af de andre her, der vil gøre noget? Er der nogle af dem, der er gode til at slås? Nej, vi kan. Det er han vil sgu heller, ikke? Jamen altså. Hvorfor bliver jeg en tyrant? Han kan blive min executioner, så. Men han hader mig. Ugh. Men han vil ikke det der. Ja. Ham kan vi heller ikke. Eller hende kan vi heller ikke. Måske hun vil converte. Ja, det vil hun godt. Han er god til at slås. Jeg ved ikke engang, hvem ham er. Jeg vil ikke med dig. Og så har vi en ortodox hernede, som ikke er særlig god til at slås. Han kunne blive vores executioner. Sådan der. Okay. Og så lad os bare få resten smidt ud ret hurtigt. Lige nu der er vi i gang med at få penge, eller hele vores tropper her. Jeg kan ikke lade være med at tænke, at de her de var gode mod heste, og de her de var gode mod alt muligt andet. Hvis lad os kigge på, hvad vi skal i vores kort. Der er en del dedicated tutor. My Hatia, som er vores de her sådan knights.
Theodoros approached me with concerns regarding the state of our educational materials. We can make do, but imagine the heights our children could reach if we only had better materials. New wax tables, pagement, perhaps even ink. Further education. But you vi har ikke brug for at smide de penge lige nu. But you're doing such a great job as it is. As a continuous strong. Det er sådan, at de er blevet... hvad hedder det? Hvad kalder man det? Snydt? Ej, måske ikke snydt, men... hvad hedder det? Drillet eller sådan noget. Why would you honor that coward Ilya with a petition at court and not me? My courtier, Bessarius, is livid. Apparently had been certain that the honor would befall him. Han blev executioner for helvede. Shinshal, hvad er det? Nej, nej. Jo, han er vores executioner. You're right, you... Everyday life. Er han god til den? Det vil give quick. Jamen, vi kan godt bruge en, der er den her. Og lad os se. Paranial excess. Each day it seems my court is a buzz with talk of the next banquet, and many have grown rather more poorly as of late. Banquet. Okay, hvad er det nu? Det er sådan en slags fest, er det ikke? Neglias, my food tester, seems more lethargic with each session, sweating more profoundly as each foreign affair is lifted to his mouth. The culinary activity is fueled by Diri, Antonius and Lyle's constant whining to demand the most memorable meal from my overworked cooks. Og så de vil have mere med banquet, det er selvfølgelig sådan en stor spise om spisesituation. Today it's my courtier Ille who dolls. My leads. Tonight I'm having the kitchens prepare the richest sauce known to man. Served with a 10 bird roast. Teen Birdlove, licking his lip hunkily. Patriarch internal signs disapproval. This, så det er vores præst her. These fleeting pleasures are nothing compared to God's great. Så hedder vores Gud også lidt mere. Only best for my court. I'll never be satisfied. I can't wait. Lad os få vores kort grandeur op. Hvor højt er det? Ja, vi er den højeste. Vi har så opgraderet alt. Vi bruger 17 på at have den her oppe. Men det giver jo sindssygt mange buffs her. Vi har lige fået den der åbenbart, eller hvad? Lige nu der går den nedad. Hvorfor går den ned? Det er da ikke så godt. Og man kunne se os inde i korten her. Stronning. I tændte her reel og selv her, Michael. Og så er der en inspiration. Der er ikke der vil lave en book, men vi har gode ting derinde lige nu, så jeg ved ikke, om vi skal have opgraderet vores rige i stedet for. Så jeg tror, vi venter lidt. Vi skal generelt bare have opgraderet alle bygninger i det her område især. Især måske den her goldmine, hvis vi kan. Kan vi ikke. Hvordan står det egentlig til med at få den her Klaus' belly? Det får vi snart, og det vil gøre det meget nemmere for os at udvide i hele det her område herover. Så det er jo meget nice. Og så er det bare meget vigtigt, at vores vassals hernede begynder at converte faith så hurtigt som muligt. Og så skal vi jo egentlig, hvis jeg lige kan pause her, se om vi kan integrate a title. Kan vi det? Det kan vi ikke. Det er nok fordi den er så langt nede. Vi har jo ellers hele Egypten, men så skulle vi nok have det her først. Men det er måske også et godt næste move. Control growth. Lad os lige få det op. Sådan der.
Lad os se. Vi kan være opgradere her. Måske skulle vi bygge den der bygning her, som vi havde tænkt på. Castle. Vi bygger et castle der. Og så venter vi lige lidt med at opgradere noget. Men da vi lige skulle opgradere den her bare. Ekstra penge plus fort. Det er jo meget godt. Og vores kone er pregnant. Det er pænt vigtigt. Ah, det er godt med noget kaffe her. Jeg elsker kaffe. Vi kunne holde det kort. Det har ikke rigtig noget. Call hunt. Vi kunne holde det et feast, men vi har ret godt styr på vores rige lige nu. Call hunt er måske ikke så dårligt. Not lose stress cause you're lazy, dammit. Vi tager ud på en hunt anyways for at få mere prestige her. As we are deeply into the county of Kirk, som ligger helt herover, så vi tager herover for over i Krimir for at lave at gå på det der, hvad hedder det, på jagt. The ground grows weathered with air, where the air grows and the air grows heavier. Suddenly, from out of the greenery surrounds us, a giant of a man appears, hulking in a layer upon layer of dirty clothing. Explain yourself, he shouts. What are you doing on my marshland? Your marshland? Then show us around. Let's talk this through. Here's something to hunt. Kill it local. Control group, popular opinion. Og så får vi dread. Local guide prowess. Show us around. Perfect. Det er de her slag her. Der slår vi godt nok mange ihjel. Hunt returning from the wild. The hunt is drawing to an end. We mount our horses to leave the farmlands behind. As the light fades from the sky. To heed the call of the wild is unusually. Is usually an adventure. And this outing truly delivered both the good and the bad in overabundance. Fedt. Så skal vi altså lige have sparet lidt penge op. Jeg tror at vores nye low level, det vil sige det antal penge vi altid skal stå i banken fra nu af, det kommer til at være 1000. Og vi fik en pige selvfølgelig. Efter en ancestor. Gud Anna. Vi kan også kalde den Josefine. Efter min kone. Sådan. May you grow to be strong and wise, my daughter. Fedt. Competence of Mere Suplis. The competence of Mere Suplis have won fame and acclaim from elsewhere in the region. They are said to be particularly skilled in their craft, and some even travel from far away to study their techniques and methods. Så får vi... alt muligt godt. Perfekt. Okay, a secret exposed. A secret exposed and reached the layer of life. My uncle, Despot Bandolas, has an extraordinary affair with his lover, the mentor. How could they defy the sanity of marriage? Det er ikke så godt. Nå. Men okay. Hvad er det her? Er det et oprør eller hvad? Der er et totalt oprør nede i Sicilien. Og det er jo faktisk det, vi godt kunne tænke os. Og måske, hvad hedder det? Og sprede os på et eller andet tidspunkt. Der er en der vil, hvad hedder det, pay homage her, så vi lader ham komme ind. I wait patiently for the on the throne for the arrival of Prince Alexios, who has soon announced an unshared before me. He kneels in defiance, offering nothing but his oath to faithfully serve as vassal of the empire. Men det er fint. Det giver os grandeur og alt muligt godt. Jeg kunne godt overveje at lave en lille holy war her for Dodgy. Det er bare irriterende, det skal være en holy war. Vi har fået en measuring rod. Even for someone that must... While exploring my residence one day, I found a solid measuring rod lying around. I think it belonged to one of my servants. Perhaps they have a little use for it now. They have little use for it. Anyway, the rod is made of hardy but lightweight stone, and imagine
It might help me with a variety of tasks and matters in the future. What the thinking? I'm not some comely loner. Nej, vi er ikke endnu nogen lave personer her. Lad os gøre det her. Og så sender vi indtil videre kun vores men and arms ind. Det er vores bedste commander. Sådan der. Så må vi håbe, at der ikke er for mange, der joiner ind i krigen. Nu kan alle Azir jo joine ind, så de store herover vil faktisk kunne joine ind og hjælpe ved for at prøve os at gøre os skade. Det vil være irriterende. I appear as interrupted a heated debate. A few of my courtiers and servants has been discussing rumors they heard about a distant land known as the Isle of Colors, where men and women are like us, except for one thing: their skin is an unnatural color. What my courtiers cannot seem to agree on, however, is what skin color. Perhaps I can provide my input on the matter. The skin color is pink, it's dark blue, it's green. Lad os se, vi siger, den er pink. De er pink, de der mennesker, I snakker om. I know it. Min søster fik en datter her. Cecilia. Og vores hær er på vej derned. Indtil videre er der ikke nogen, der har joinet dem. Så det er jo meget dejligt. Det der ikke er dejligt, det er, at vi bruger rigtig mange penge. Vi kan få Head of God, vi kan give os penge, og vi kan ransom ham inde der, så det gør vi. Alt vi kan... og den her har lav durability. Count Alexis, hvad er det, vi har af ting? I hvert fald noget, vi har glemt at putte på. Men vi havde sådan en daggert. Vi har et Greek spear, og så har vi et Creedence spear, Black spear, Raid speed. Det har vi ikke brug for. Kan vi give dem væk? Vi har fået alt for mange. Count Alexios dagger. Det er jo vores fars dagger. Vi kan lave den ind til en pedestal item på lavend. Så kan vi putte den i vores kort. Kan vi ikke? Hvordan er det der? Pedestal items. Problemet er, vi har alle mulige sindssygt gode ting her. Ja, så har vi Count Alexis daggert, men den har vi ikke brug for. Ja, den der vi skal have, fordi de her items er sindssygt gode. Og så har vi Desperate Alexis chest her, som er meget god. Og den her, så det er fint nok. Men de her items er så gode. Domain limit plus 1, vassal limit plus 10, kort gardur bonus, monthly navn. Og hvad har vi herover? Construction cost, temple buildings construction cost. Og den her, den giver bare piety. Og piety. Same fate opinion. Og den her, den giver også helt meget godt. Så vi har nogle pænt gode ting. Altså de her, de illustrious, det er de højeste ting, man kan få. Dem skal vi aldrig gå af med. Vi må sende de der ting videre på et tidspunkt til nogle andre folk. Vi kan gifte dem til nogle af vores vassals. Er der nogen, der hader os? Dem her. Gift artifact. Det der Vlak Spirit. Artifacts. Creedence Spear. Så! Op og nak dem der.
Jeg ved ikke, hvorfor den siger, at vi vil tabe det der. Det er nok, fordi vi lige er disembarked. 3 dage, 2 dage. Håben. Hov. Vores kone har... Eller vi har fået 2 børn. Endelig. Og vi kan endelig få en Alexios, den nye Alexios. Og så får vi Sofia her. Jeg ved ikke, hvorfor den står til, at vi skulle tabe det her. Det vil have en rigtig god commander. Vi kan bare gå over og angribe deres område i stedet for. Vi behøver sikkert tage kampen. Jeg kunne godt tænke mig at snart få gjort et eller andet her. Hvad var det, der gav Men at Arms size? Nå, det var vores kort. Hvis vi får den op i level 10 her. Det ved jeg ikke, hvorfor vi ikke har fået den. Dem der har vi da fået. Lige nu går det ned. Baseline er 92. Så der er ikke rigtig så meget mere, vi kan gøre her. Nu siege'er vi dem, så det er jo perfekt. Her, så tager vi bare ja, det her område, så giver det til en. Gerne en i vores dynasti, faktisk, så vi kan få mere renown. Jeg kunne også godt tænke mig at få et overtaget hele Cyprus over, så vi kan lave det her kongerige. Det er en nem måde at få en masse renown. Ham her er for eksempel vores... Åh nej, vi har mangler en tutor. En kort tutor nu. Courtiers for position. Kort tutor. Og hun er god. Vi kan sætte vores søster til det. Hun er også god. Så bliver hun glad. Sådan der. Hvem mangler vi os? Master of the Horse har vi, men vi skal også passe på ikke at bruge for mange penge. Men tutoren er altså en meget god idé, så vores børn bliver tutoret rigtig godt. Lad os se. Stick and Rise into Control Crane. Lad os se. Den her, jeg kan godt lide Galliant herovre faktisk. Den er meget nice. Er der kommet nogen ind i krigen? Det er der ikke. Jeg har været ret heldig med de her Holy Wars. Der er ikke så mange, der har joinet dem. Men snart så er det så katolske lords heroppe. Hvordan står det egentlig til med det her Klaus' Belly? Har vi fået den? Lige om lidt får vi Klaus' Belly. Nu kan vi er også heldige med vores krige, altså. Spændt. Boom. Og det hernede, det giver vi så til Grand 2. Har vi en, der i vores rige... Eller vores dynasti hedder det. Umiddelbart virker det, som om vi ikke rigtig har nogen i vores dynasti. Nå, vi kan give det Noble Greek Culture. Grant Alter Noble of Your Culture. Vi kan bare give det til en eller anden random. Vi giver det til ham her. Lucky you. Sådan der. Det er da godt. Så blev riget lige udvidet lidt. Hvordan ser deres her ud? 9.000. Hvor meget ser 12.000? Jeg vil ikke angribe dem her, før vi har opgraderet vores Men at Arms lidt mere. Jeg kunne godt tænke mig, at... hvem er det, der er god mod dem? Men det er dem her, Light Infantry. Og dem er heste gode mod. Jeg kunne godt tænke mig at decrease dem der. Destroy dem. Så create. Altså, vi kunne tage cataphracts. De er bare gode mod archers. Light horsemen. De er gode mod archers også. Hvad er gode mod... De her, de er gode mod heavy infantry. Det er bowmans, der er gode mod dem. Hmm. Jeg tror bare, vi kører vores oprindelige idé med cataphracts og... Armored Footman. Så måske skal vi købe nogle af cataphracts. De er bare dyre. Måske skal vi vente. Så bygge en til af dem. Armored Footman her, fordi de er billigere. Og så næste gang skal vi slette dem her og lave dem til cataphracts. Det tror jeg altså vi gør. Har vi fået det heavy infantry vi har brug for. Sådan ja. Så har vi altså også meget heavy infantry. Og så er vi jo i gang med, at vi skal huske at bygge de her bygninger, så buffer heavy infantry faktisk. Det er de her. Dem kan man, hvis man opgraderer dem, så giver de jo heavy infantry damage mere og mere. Så sådan en bygger vi faktisk også her. Barracks.
Bum. Og Thessalonica bygger vi en barracks. Bum. Og herover bygger vi en en quarry. Det kunne være ret godt. Ting, der giver penge, er generelt også godt. Sådan en der. Perfekt. Nu opgraderer vi bare sådan, så vores infanteri bliver bedre og bedre. Og hvis vi husker, så går det op til ret højt. Her har vi ikke. Der har vi bare valgt alt, der kan give penge, hvilket giver god mening. Der. Lad os lige se. Helt op til 18%. I skade og toughness 10%, og hvis vi så opgraderer det flere steder, så kan vi få dem virkelig til at være gode. Så det er meget nice. Der er noget, der har low durability. Det har den her. Repair. Vi skal måske lige kigge igen på vores ting her i vores inventory. Vi havde jo den her. Det er ikke fordi, den er vanvittigt god. Og så havde vi den her Greek brush, en brosje. Vi mangler et reglia, og måske et bedre våben på et tidspunkt. Vi har en marpas ground her. Hvad er det heroppe? Create an artifacts. Hvad er for nogle artifacts? Go Southern Europe. Der er en, der vil til Sydeuropa. Sponsor Inspiration. Okay, lad os gøre det. Og se om hun kommer tilbage med et eller andet godt. I've written, taken aim and struck so many times I thought nothing could upset my rhythm. As I take yet another gallop down the practice range, a commotion I cannot fully see makes my horse rear up. Okay. For instance, momentum keeps me pinned to the back of the horse as it starts shaking. Then, as if time is flowing slow, I can feel myself become dislocked. Come down, boy. Come down. Eller better be safe than sorry. Experienced rider kan vi få. Vi har bare ikke noget af det der, så lad os bare købe bedre safe than sorry. Der står sådan en nøgen mand. Hvorfor er du? Det er fordi du har den der irriterende tro, hvor de bliver nøgne. Ja, natural primitives. Han har bare smidt tøjet midt i min kort. Smuk. Nå, lad os se, hvad er næste move? Næste move er vel nærmest at fortsætte operation Sicily herover. Det kan vi godt gøre sådan lidt, imens vi stadig opgraderer. Måske skal vi skifte og begynde at sway nogle andre. Måske skal vi sway hende her. Og så skal vi lige kigge på vores søn her. Vi havde jo fået en søn, prins Alexio. Han skal have en spouse. Og han skal have en spouse. Som er good trades, max 5 år. Min niece. Vi kunne godt tænke os. Han er quick. En intelligent og handsome, vi gør nogle gode trades. Hvis man får 3 trades, så kan man lave det der considerate bloodline. Så måske er vores niece en meget god idé, men det er også lidt uhyggeligt. Member of my family. Jeg tror, vi gør det alligevel. Hun havde et godt trade, som vi så kunne bruge til at udvide på vores rige her. Så vi bare håber, de ikke bliver, hvad hedder det, inbred. Okay, lad os se her. Der er dem der, og hvad har vi her? Hvem er du? Det er den konge heroppe. Så det er sådan lidt stor fætter. Men det her, det kan vi sagtens. Og det er det, vi faktisk stadigvæk var. Det har jeg slet ikke kigget på. Der kan være, der er nogen, der vil blive offeret Vasselis. Han gider ikke, men ham der gad godt at blive offeret. Normal. Lad os gøre det. Er der andre, der vil kunne blive forventet at gøre det? Sådan en del af vores rige, det der. Inspiration founded. Lad os se. The time has come for me to depart on my adventure by Belisarius.
My benefit fairy, Azir bows as well as she can while weighted down by her heavy bags. Så hun har sådan meget tunge tasker på, men bukker alligevel, fordi jeg er jo kejseren af riget her. Before I leave, please tell me, is there anything specific you want to me to keep an eye peeled for during my journey? Let's go. A tinket. A tapery. Bring me something great. I receive a missive from my adventure where the words established so. With words is simplest so I can see her in the theater of my mind. Så hun er så god til at fortælle det, at jeg ser det op i mit hoved, hvordan det sted hun er. My lord, on my travels I stayed at a farm attended by Gregarious. I'm in love and I would take a week of watching him shovel horse dung all over any banquet at court. I cannot walk away from his farm knowing I've never kissed him again. Either he travels to you and join your court, or my journey ends here. Han kan da godt join min. Ja, vel. Nå, jeg selv permitted, but blame me. I spændte 10 kort, Gandur. Det er ikke så godt. Det havde vi da ikke. Vi har ikke brug for at miste det her. Men nu er vi under vores level. Vi skal op til 90. Det kommer vi ikke til at gøre. Dammit. Det er så mange penge, vi bruger på det. Nå. Lad os se, om der er andre her, vi kan vasselejse. Bulgarien. Nej. Hvad med dem her? Desværre vil de heller ikke declare war. Sidste year country. Hvad med dem der? Declare war. Der er ikke nogen, der har claim på hele lortet. Desværre. Vi kunne kigge. Hvem der har claim til den her titel? Claimants. Den her hun har claim. Hun har et kort. Okay. Det her det er måske meget smart. Så nu claimer, nu inviterer vi hende til vores kort. Kan vi så declare war? Nej, det er en unpressed claim. Eller hvad? Ja, det er lidt irriterende. Øv. Hvad med de her Valavaka? Skal vi lige kigge på dem? Claimants. Men han gider ikke. Og det er fordi, det er hans far, der har det, så han får det anyways. Ah, dammit. Nå, det kunne altså være smart lige at angribe Bulgarien der. Men snart så får vi jo The Yuri claim her. Det har vi faktisk fået, eller hvad? Klasses belly claim. Så vi kan sige, det er jo i county. Lad os bare gøre det så. Hvis det skal vi jo hurtigst muligt. Har taget så meget som muligt. Jeg havde håbet, man kunne lave DUI claim for en, for mere end bare et enkelt county, så. Spouse investment in Kalypolis. My lord, it has come to my attention that there is a rare opportunity to invest in the city of Kalypolis. Som er der. My wife interior. Kan vi ændre hendes navn? Om vi kan vente hendes conversion, det er en meget god idé. Hun vil gerne have det. Altså, det er en god, ja, den risk worth taking. Og det failede vi selvfølgelig. Smukt. Lad os opgradere Hillforts. Altså, skal vi bare. Det er selvfølgelig et sted, der er meget godt at holde det her, for de kan gå over hernede, hvis jeg husker. Så måske vil det give mening at bygge Hillforts her. Selvom jeg godt kan lide penge. Men fort level op.
out of the wedlock. There's no secret that my vassal Carlton definitely is carrying a child conveyance through a sinful union. She's not married woman after all. However, who fathered the child has been a mystery until now. Mayor Ethymeros is the one responsible. Now the truth is out. Good. Okay, vi skal have spare nogle penge op os, når vi lige har ført den her krig. Men ja, vi kan selvfølgelig, lige nu kan vi jo lave krig på, vi kan også, hvis vi vil, angribe dem der med DGO reclaims. A local sculptor is looking for a benefactor. Ja, det har vi ikke rigtig råd til lige nu. Sprungslife. Strungst? Hvem er hun? Ja, hun har lovers pox. After I have become a permanent fixture at my court and an expensive one, actually an expensive one too. She is there for every banquet, wolfing down everything in sight while complaining about how empty her own panty is. Så hun spiser og spiser, og hun er bare sur, og der ikke er nok mad på hendes tallerken. You serve the best drinks, my lord, she says, after downing another tankard of my finest spiced wines. You're the most just, the most incapable, the best looking lord, she declares. She hands extended for another loan. She declares her hand extended for another loan she will never repay. She is an annoying waste of money, but her exaggerated antics are quite entertaining. Vi kunne gøre hende til vores court jester. Det gør vi. Vi gør hende til nar. Det er måske dumt at lave en decideret landgang på only oven på deres hær, så jeg landganger ved siden af. Så lad os lige kigge på, hvad vi gør her med vores folk egentlig. Hvis det kan være. Hvis det er royal favor. Promote cultural acceptance. Promote culture. Convince the Yui territory. Men vi har jo allerede, vi kan bare gøre det med krig. Jeg ved ikke, vi vil hellere have opgraderet vores development her i hovedstaden. Meget vigtigt at få høj development. It is the most important thing you can get. Knock them. Og selv med, de har meget stor advantage. Det må være fordi, at vi lige disembarker ikke 30. Men selvom det er så, vores hær er så stærk, at det er no problem. Lad os lige kigge på, vi er så i gang med at opgradere noget barracks. Der er stadig lidt tid. Snart så vi kunne gøre det her, så tænker jeg, at vi skal have det rare rule, så vi kan få partition. At vi kan få den der partition i stedet for confederate partition. Det er stadig ikke det bedste, men det er okay. På den anden side, så er chancen for, at vi kommer uden for vores rige heroppe med byzantinerne, den er ikke så stor, så det er måske okay. Inspiration. Bandits on the road. My lead adventurous Asile sends word. The servant exclaims, holding out her letter. Hun tager brevet hen imod os, gør vores servant. For 10 days and 10 nights, me and my party has been hiding. The bandit lord Vaxel has set a blockade of the road we must travel. What do you advise? Caution, or should we fight them? Trusting Tagiri to keep us safe. Tagiri, det er hendes, lord, eller hendes gud. Lad os se, keep laying low, they will move eventually. No gods, no glory. Keep laying low, they will move eventually. Okay, vi kom videre, så det er perfekt. Men ja, der er ikke så stor chance for, at vi får taget for meget af det her rige. Så skulle det være det her rige, at vi lige pludselig havde for meget af det. Jeg ved ikke, hvor meget har vi, men de har den stadigvæk. Men så jeg tænker ikke, men måske for en sikkerheds skyld, skal vi bare skifte til partition i stedet for confederate partition. Så vores rige ikke lige pludselig bliver en så fik vi lige taget den der. Enforce demands, disband. Det er rigtigt nok, når man kører... lad os lige range om dem her. Når man kører det Yui-krig, så tager du bare deres rige, du tager ikke titlen fra dem, så de bliver pænt sure.
Men det er stadig okay. Kan vi declare war her? Problemet er, at det kun er county. Vi kunne lave for duchy. Det er her, der kan vi ikke. Jeg vil gerne tage det hele. Helst. Hvad med dem her? Og for Vassalas. Måske skal vi prøve at se, om vi kan sway ham her. Den bulgariske konge. Jeg tror måske vi godt, vi kan vassalize ham, hvis vi er heldige. Og så tænker jeg lige, at vi gør sådan her. Declare war. Holy war for duchy. Jeg skal lige se. Er det hele duchyet? Nej, det... Hvor mange counties er det? Det er i hvert fald... 1, 2, 3. Det er 3, så det kan godt betale sig at lave en holy war for det. Holy war for county. Nej, ikke county. Holy war for duchy. Sådan der. Så det gør vi lige. Så kommer holy war. Og vi skal da, vi har da glemt, vi har vores holy order. Den kan vi lige så godt også bruge. Afsted med dem. Jeg ved ikke, vi tør ikke at komme med her. Jeg sender bare ham den til at være noget. Eller af vores holy order. Sticky syrup. I was eating some baklava with a snack. As a snack while reviewing some documents. I forgot to wipe my hands before reading the pergament. And got sticky baklava syrup all over it. That's unfortunate. Damn it, baklava. Jeg elsker baklava. Ham her vil pay homage. Han kneeler og giver os penge, giver os bare prestige og court candor og renown. Så what's not to like. Selvom det ville være fedt, hvis nogle af dem nogle gange kan penge. Vores hær, det er dyr at have. Vi skal have opgraderet alt økonomisk, vi kan opgradere. Det har vi så bare ikke lige penge til lige nu. Vi har en masse prisoners her. Der er en, der vil ransomes. Og så kan det være, resten af dem... Er der nogen af dem, der er gode til at slås på Levent? Det skal lige holde øje med. Nej, det er en conversion. Er han god til at slås? Nej, det er en conversion. Ham her kunne være god til at slås, faktisk. Ham her tager vi. Han er okay. Ham hernede, han er faktisk også okay, men bare Divine Commission. Vi kan få ham til at take the war. Woes. Nej, nå. Der er den der. Jo, jeg ville ikke have recruited ham, det var dumt. Nå. Jeg fik det der lige ryddet op her. Kan vi måske få nogle penge fra vores lord, eller fra vores patriark, desværre ikke. Lad os sende dem herop, vores hoved herop, for at tage deres hovedsted. Drinking competition. Oh nej, det virker ikke så godt. Det er måske okay. I'm drinking alone in the tavern when I suddenly see my friend Ducks Edemusius sit down across from me. I quickly make my way over, and we spend the rest of our night drinking together. He really knows how to have a good time. Så bliver vi venner. Nice. Så dem her, den ene kan sige til den ene by, og den anden kan sige til den anden by. Så må vi sige til deres rige så hurtigt som muligt. Det ser ud til, at de dog er i krig allerede, så det var faktisk et ret godt tidspunkt, jeg gjorde det, ser det ud til. Men hvis de har alle deres områder allerede sieget ned alle mulige andre. Så det er meget godt. Okay. A change in direction. Vi ses, skat. A traveler claiming to be employed under my benefactor, Asili, is brought before me, carrying a message from the adventure.
Fear not, my great lord, for Azil is in good health. I bring you news for the possibility to found another greater adventure. You see, Azil took a wrong turn somewhere and are now near Mary, som er helt deroppe. Okay, så han er nået sådan der. As Azir's travel companion unfolds a dirty map to show me where they ended up. She has enough funds to make it to southern Europe as planned, but suggests that with some additional funding she can chase up a local rumor and bring home a great artifact. Let's explore that area for artifacts. Og her der er vi i gang med at practice mounted exercise, sådan der. Oh nej. When the midwife finally exits the birth chamber with a softly crying bundle in her arm, relief washes over me. Then I see a look at her face. I'm sorry, my lord. Lady Ethelia, words thrill her, but the tone in her voice says it all. One life has been extinguished, but another one has just begun. I must stay strong for my son. Oh nej, hun døde. Vores kone. Alexidos. Okay, det er ikke så godt. Jeg skal straks finde os en ikon. Og vi har virkelig brug for stewardship. Og den bedste vi kan finde, det er åbenbart den der. Medmindre vi lige fjerner default her. Det skal bare heller ikke være for gammel. 18, her der har vi en Norse. Hende tager vi. Det bliver en masse gode trades der. The supposed focus of Satan. The past few months, a town of Ceres suffers from quite a scare. Townspeople heard strange, inhuman sounds at night and feared Satan was up to something. Prayers were offered, nightly patrols were increased, and so on. However, by chance, it has eventually discovered that the source of all this ruckle were several crafty youth who, with nothing better to do, pranked the town at anyone else's expense. The boys are under arrest, and their fate is now in my hands. No harm done, let them go. Public humiliation. Let's humiliate them. Excellent. Nu har vi en kone her. Det er vores tredje kone. Men hun giver os masser af styrship, og det er det vigtige. Spørgsmålet er, giver hun os nok til, at vi bare kan tage assist router? Nej, det gør hun ikke. Manage domain. Sådan der. Skal hun have nogle smykker på sine hænder? Hands. Sådan der. Bum. Måske skal vi bede hende om at debate the conversion her. Sådan der. Og vi vandt den krig. Perfekt. Disband. Og så skal vi lige have givet de her ting til nogle nye. Lad os se. Desværre har vi ikke så mange. Altså, jeg ved ikke, det virker som om vores rige er, eller vores dynasti ikke er så stort. Jeg giver den til ham her. Han er et bastard. Og genius. Lad os give det til ham. Det hele her. Sådan der. Bum. Så er der styr på det. Og så tænker jeg egentlig også, at vi skal have sluttet den her episode. Jeg håber, I har nyt episoden. Jeg synes selv, vi har udrettet en del. Vi skal stadig sprede os mere ned i Sicilien i næste episode. Prøv at se, om vi kan få vassalized ham her. Vi er i gang med at sway ham, så vi kan huske. Det er meget vigtigt. Ja, det er vi. Hvis vi nu sætter ham penge og sådan noget, så kan det være. Det må vi kigge på i næste episode. Hvis vi kunne vassalize Bulgarien, ville det være sindssygt. Men ja, husk at give videoen en like. Det hjælper altså virkelig min kanal med gro. Så ses vi næste gang. Det er Danskern. Sign off.